Jeg har lige taget mig den frihed at skrive de konstanter ind i forvejen. Men ellers til at starte med, så er det at vi afstemmer ligningen. Nej, jeg mener reaktionen. Det gør vi ved at tage 2 plus for en H plus her. Ja, 2 for en H plus. Så reaktionen så går op. Og vi har 10 gram magnesium. Så det vi egentlig gør, det siger vi 10 divideret med 24. Det bliver 0,14 mol. Siden vi har 2 foran her, 2 foran H+, så skal vi have det dobbelte, så bliver det 0,82 mol. Så ellers 0,1 for resten, siden der ikke er et total foran nogle af dem. Her siger vi, her ved 2 H+, siger vi så 0,82 noget divideret med 0,1 liter per mol, så får vi så 8,2 liter. Siden magnesium bliver opløst i en væske, så skal vi have det samme herhen, siden at H2 er en gas, som ikke er en del af væsken, så det vi så gør her, så siger vi 0,41 mol divideret med 8,2 liter. Det bliver 0,05 liter mol. Så siger vi så herhen, så det var 0,4 mol gange 24,1 mol. Det giver 8 liter. Det kan vi bare godt kan runde op her til 9,9 liter. Så nu er hele beregningsskemaet blevet lavet.